Hej og velkommen til Sport Udviklingskontor her på Jysk Væddeløbsbane i Aarhus. Vi vil i denne lille korte video vise, hvordan at lodtrækning til løb foregår til de løb, vi startmelder til her i Danmark. Som man kan se på skærmen her foran mig, så taster vi først hesten ind i det, der hedder registrere startmelding foreløbig. Her kan man se, hvilket propositionsnummer man taster hesten ind i, hvad hesten den hedder, eventuelt initialeren på kusken, der skal køre hesten, og over i højre spalte kan man se, hvem der står registreret som træner af hesten. Efter vi så har tastet alle de heste ind, der er anmeldt til løbsdagen, går vi ind i et nyt program, der hedder liste foreløbig startliste, hvor vi så slår løbsdagen op igen. Og det er i dette tilfælde den 10. marts. Og så kan man så se her, hvor mange heste, der er anmeldt til de forskellige proportioner den pågældende løbsdag. Hvis vi nu tager løb 3 som udgangspunkt for, hvordan lodtrækning fungerer, så går man ind og danner lister ved, at man sætter et flueben her, og man så trykker Dan liste. Herefter danner computeren så en liste over de heste, der er meldt, hvilke startspor de skal have. Man kan se, at feltet går fra at være markeret med rødt til ikke dannet liste, til at det nu er samme farve, altså gråt som herover. Herefter går man så ind og udskriver en liste og vælger hernede, man gerne vil have i slumptalsorden. Og det er altså det, som man bruger til at vælge, hvilke startspor hesten skal have. Herefter får man rapporten op på skærmen, og som man kan se her, så i dette løb ved Tucana, så har nummer 1, fordi at den har det laveste slumtalsnummer. Slumtalsnummeret kan gå fra 1 op til 1000. Rosita Holmgaard starter så fra 20 meter af, som man kan se her, og det betyder, at den vil så have nummer 1 fra 20 meter af. Vilma J starter fra spids, vil så have nummer 2 fra spids af. Olympus starter fra 20, vil så have nummer 2 fra 20 af. Og så fremdeles, altså Thunderbell nummer 3 fra spids, Visart nummer 4, Tenor nummer 5, April Hyrup nummer 3 fra 20, Applaus nummer 6 fra spids, og Tina Damhus nummer 4 fra 20. Alle hestene har altså et slumtal, og laveste slumtal spor 1, og så fremdeles.